Velkommen tilbage til den her video. I dag skal vi spille Fortnite, ligesom i sidste video. Men af mine venner. Vi så lige kommet ind i gamet, så ja, lad os da bare gå. Hvem? Krille. Jeg vil godt lande den ved Masked Meetdowns. Det er der. Vi prøver bare lige at få et win i dag i den her video, hvis ikke det lykkes. Det er ikke Krille. Jeg tror kun det er os, der lander her. Gør jeg kende. Det er da fint. Ja, jeg så også en, og der er også footsteps. Gør jeg glider meget. Jeg lander der i det her hus. Det har jeg aldrig landet i. Det er alle lander der. Men der er jo ikke engang så mange, der lander i den her by. Det kan jeg da godt begynde på. Jeg lander her. Jeg har rocket blue. Bro, nej, jeg kan synes det kun nok. Så pickaxe jeg bare lige den der færdig. Den der, nu fik jeg den. Hold bare footsteps. Ja, han er her. De to. Nej, de er så low. Jamen, de healer. Du har, når du stod lige, du havde et hug. Start lige med den der. Krille, der er jo 4 splashes. Kan du godt lige komme over til mig med dem? Det vil jeg i hvert fald meget gerne have. Tak. Ja, det er herinde der. Det er for Myth Brum. What? Hvordan kan alle åbne den der? Krille? Kan vi... Nej, det skal vi ikke. Krille, kan vi godt gå derover? Bare lige for at se, om der ligger noget loot. Ja, det er derover, men der er medaljen. Og medaljen tager den jo sikkert. Mammut pistol. Nå, det, jeg tror det er over ved Crime City. Jeg tror det er der. Der er jo kun 3 marked, og den er ikke ved Magic Moses, den er heller ikke derovre vi er lige nu. Ja, kommer. Jeg hører også på. Jeg elsker den her run. Ja, altså, I'm so proud of myself. Krille, der er nogen. Nå, lige meget, vi skal bare væk. Ingen til at spille. Stop fun. Krille, der var en død. Der var en dødbit. Yeah, jeg fik en big deal coin. Ud af den der gule lama. Der sidder den i bilen. Den der kunne køre.
Hvor meget fuel er der tilbage på den? Halv. Nå, perfekt. Prøv godt, at vi kan nå at overleve. Ja, okay. Hvor meget, jeg kigger lige, hvor meget der er på den der. Der er mere af. Så der bliver skudt på. Hvad kommer der? Ja, netop, der bliver skudt på. Det er god mening. Crap, jeg har sådan godt. Jeg tror på dig. En er nok. En nok. And crack. Bro. Hvad? En nok. En healer. Ja. Crap, det var sgu da godt. Han er der. Crap. Jeg fik ham. Ja da. Det er et kart. Det her. Så bare alt det loot, der er dit. Jeg satte den der. Så bare det hele. Er du rebootet? Ja. Også 10 og 5 hold. Håber godt nok, vi kan vinde det her game den her gang. Sidste video kom vi på anden plads. Tror I, vi kan slå det? Jeg håber det. Kalle, der ligger også guld. Der ligger også en guld pump and done. The same. Minis? Nej. Jeg har lige brugt nogle minis. Jeg har lige droppet en mini. Jeg ved bare ikke rigtig hvad. Her er jeg okay, Krille zonen. Din bil, og så skal vi afsted. Krille her. Også, jo, vi er 5 hold. Også 4 andre. Den bilen er herovre. Kald der er minis der. Og der er 1. Det er bedre end 0. Kald din bil, den er der. Altså dem vi var mod, de var altså også gode. Men ikke gode nok som os. De er ikke gode nok til os. Eller jo, rent faktisk. Det er sikkert til vores. Hvornår har du lært at løfte? Ja. For fuldstændig. Herinde. Gå sammen. Ja da. Oh my god, vi skal allerede tage ind i næste zone. Okay.
Okay, så står vi bare og bruger den der, jeg har lidt smidt med. Åh, crap, man, medaljerne. Skal bare væk fra dem, Krille. Og Christian, de er bil. De er her ved os, Krille. De er ved mig. De er bil. Tror jeg. Nej, ikke den begge. En crack. En one shot. Sådan der. Ja, kom nu, fik ham. Den der. Skal bare lige se, hvor meget der er på. 400. Krille skal tage den her med til dig. Minigun. Havde du minigun? Det er fint det samme. Det er en mod en, og jeg er pissefræk. Hopper lige det her job. Jamen, det tænker jeg ikke, der er tid til. Du se mig. Der er pissegodt nu. Nej, han er der. Jeg ser ham. Det er en ben. Ja, jeg fik ham. Kom nu, så vandt vi. Ja, fint. Det var det for i dag. Det var det sjovt. Vi ses.